Prøv at se, hvor sødt det er. Vi er i gang med en stille her cleaning simulator. Ej, vi loader. Vi loader og loader. Ej, hvor er der svisk. Hvorfor er der så beskidt? Ej, du er sådan en... Ej, det er simpelthen glad, det ser jeg. Jeg har aldrig set dig så glad for. Jeg kan lige skubbe dig i hovedet. Nej, vi krammer hinanden. Cleaning time. Vi skal gøre rent. Det er rigtigt. Prøv at se, hvor beskidt der er derinde. Ej, hvor er det beskidt. Ej, prøv at se, der er altså sådan, der har tabt chokolade på gulvet. Terning, kan jeg kaste den? Slå en sekser. Det var en femmer. Hvor blev den af? Der. En femmer. Ikke godt nok. En treer. Hvad er det? Min tur. Og hold E for at kaste. Og holde E. Giv mig den. Nej, du tog den. Åh, det er en ener! Så er det min tur. Ja, det er mega whack. Ja! Hvad slår jeg? En treer. Det er bedre end etter. Grab mig for at snakke med mig. Howdy, mit navn er Skrumpuløse Drankelbratson. Okay, det var noget af navn, du har der. Det er et vildt navn. Du kan kalde mig CS for short. Du må være den nye pedel, ikke? Det er vi nemlig. Dit job er simpel. Bare få noget rengøringsværktøj. Op, gå til arbejde. Okay, så vi skal gøre rent. Vi er simpelthen, vi er pedeller, så. Sis, kan vi gøre her? Doktor, skal du have den her? Kan jeg drikke den? Hey, the sound of nothing. Min yndlingslyd. Nej. Sisk, den afspiller allerede det der sound of nothing. Du er inviteret til Carrie's birthday party gennem datoen. Den er lige nu. Du, please ikke spise Carrie. Vi vil ikke have en repeat af last year. Spis Carrie. Nej, sød. Skal vi spise Carrie? Nom. Hey, lad os have sådan en bad boy. Jeg har vand. Du har en vandpistol. Jeg har vand. Og så kan vi smadre alt beskidtet her. Smadre alt beskidtet, det er det, man gør, når man rydder op. Man smadrer alt beskidtet. Og så kan man fylde op. Det er nok godt at putte vand på vand. Kan vi så fylde op med vand? Hvordan fylder vi op med vand? Spray mig for vand! Vi skal bruge den her, skal vi ikke det? Nej. Please sige, vi har... Se! Det ser så wack ud, det her! Nå ja, by the way, fik vi sagt, at det faktisk er Roblox? Det er der ikke nogen, der ved. Okay, det er faktisk Roblox. Er det ikke? Kan du få tørret, så? Jeg er i gang med tør! Jeg er i gang med det! Du skal ikke træde på vandpytterne! Men har jeg en hat på? Om nu har han en hat på? Har jeg en hat? Ja, du har en cowboy hat, hvor det sagde! Oh my god, man kan tage hat på. Den kan tage en politihat. Har jeg en politihat? Ja! Du må ikke arrestere mig. Okay, jeg kan ikke se, hvordan jeg selv ser ud. Du ser sød! Double jump for roll? Hvad? Oh my god, wow. Roblox, but you are ball. Så vi baller os. Jeg skal lige tørre det sidste rent herinde i rummet. Jeg gør lige, du bare går ud og leger, mens jeg lige gør rent. Jeg laver lige mine pligter. Det er vores pligter at gøre. Oh my god. Sådan der. Nu blev det rent. Så. Nu vil jeg også gerne rulle. Så, jeg sidder herinde. Ja, du skal ikke tage noget af mig. Hvor du henne? Kan jeg rulle dig? Hvor er du henne? Hvorfor lå det her i toilettet? Der lå en mønt i toilettet. Undskyld! Kan se, der ligger en mønt. Skal du have mønten? Prøv se, der er mønt. Sis, du har vasket dine hænder, ikke? Ja. Hvorfor er der pøl på toilettet? Jeg skal nok! Hvad med den her mønt? Hvad kan man bruge den til? Det er ulækkert. Du kan købe penge. Mener, du kan købe ting. Hey, der er sådan en noob her. Hej! Hej! Du må være det nye pedel, ikke? Jeg har også kigget efter et job for det seneste. Vil du gerne recommende Bible.co? Neat. Så vil jeg overveje det. Vi nåede engang at sige ja! Der er en, der svømmer ned i vand, men der er beskidt ned i vandet. Nej, der er også pøl under vandet. Men okay, jeg må hellere lige få gjort det rent. Okay, jeg bruger en vandpistol til at gøre rent nede under i en pool. Jamen... Ham der er sønneke, okay? Ding ding ding. Hey, se nu, det rent. Hvem er dig? Flamesman. Okay, han har ikke noget at sige. Han siger bare blub. Sis, tror du ikke, det er fordi han er ved at, du ved, drukne? Jeg har fundet en kassette, så det hedder sommer. Sis, skal han ikke være drukne, vel? Jo. Hvorfor ikke? Skal vi ikke gøre noget ved det? Nej. Sommer. Der var et hoved! Kan du ikke gøre rent efter dig selv ude på toilettet i det mindste?
Ja? Jeg rører ikke din pøller ud på toilettet. Du har ikke gjort rent efter dig selv. Jeg skal nok gøre rent på toilettet. Det var ikke engang mig. Den er du så sikker? Den så sådan ud, da jeg kom. Jeg vil faktisk gerne have dagens spørgsmål. Må vi høre jeres ulækre toiletbesøg på offentlige toiletter historier? Nej, men jeg skulle mobbe mega dum! Jeg literally mobber dig. Er der ikke en ekstra mobbe et sted? Vi kan godt bruge en mobbe mere. Ja, man kan faktisk godt bruge en mobbe. Tryk X for... Oh my god, man kan tryk X, så ser man det i third person. Så er der beskidt her. Er der beskidt her? Ej, bare så beskidt over det hele. Hey, okay, der er også pøl. Hvordan har man formået pøl lige der? Hey, hvad med dig? Ej, pøller du også? Hvorfor pøller hun også? Okay. Pøller over det hele. Hey, du er den nye pedal, ikke? Tag nogle supplies fra skabet og kom i gang. Og kom i gang? Hvor meget betaler vi? Du finder det ud af senere. Det lyder ikke. Hey, der er en kassette. Åh, så hedder, det hedder dum idiot. Hey, det vil jeg høre. Hey, det, selvfølgelig vil du høre den. Det er dit soundtrack. Jeg vil høre den dumme idiot. Det er fint, der musik er. Hvorfor er det stupid idiot? Yeah, I don't get it. Klæder den mig. Du har en hat, der lidt minder om en vis Nintendo-karakter. Det er god musik her. Vi gør rent hele dagen. Hele dagen. Cleaning simulator. Renser pøllerne. Hey, der er et fødselsdagslys. Er det måske? Der var en, der havde fødselsdag. Det kan være, vi kan rette deres kage. Åh, det er rigtigt. Der er endnu et lys her. Hey, og prøv at se ham der. Han ser mega swag ud. Ja, han ser sås ud. Hey! Hvad er formålet ved at stå her, spørger du? Ja. Det ved jeg faktisk ikke, men jeg tjener masser af penge ved at gøre det. Ah. Okay. He's one of those. He's one of those, men hvad? One of hvad? Hvad? Så hvad var det, han ville? Hey, der er en, der hedder Glove. Der er en hemmelig vej, som man kan gå indenfor ved et toilet også. Så jeg er i gang med at gå og ringe, jeg har ikke se, hvor du er henne. Hvad er det her? Good Friends, der er en... Ja? Og den lå inde i toilettet. Åh, god ven over på toilettet. Det er da hyggeligt. Jeg går, hen, jeg går, jeg går og afspiller nogle Good Friends. Wow. Hey. Det er mit musik. Dejligt. Det er svært at gøre rent. Hey, der ligger et hjerte. What? Kan man, er der noget i den? Åh, oh, se, præcis. For you. Nej, hvor er det fint. Må jeg få den? Åh, du sidder. Tak, jeg kan ikke spise den. Vent se, der er stadig vand. Ja, men hvad skyld er det? Det er ikke min skyld, vand. Det er min skyld. Det er det ikke. Jo. Du er ikke skyld. Jeg har gjort næsten alt rent. Så. Kan du høre musikken? Hey, der er flere mennesker her. Og de har også pøllet. Ja. 25% clean! Yeah! Det kan jeg gøre. Hey, der er mad? Nej, tot? Hvem er? Og det er handskemusikken. Ah, okay. Handskemusik, det lyder godt. Jeg vil gerne høre. Jeg vil gerne høre på handskemusik. Jeg har altid gerne vel... Når jeg tænker handskemusik, så tænker jeg bare sådan... Wow, det er handske. Vigtigt. Hey, man kommer op i toppen på vores skur. Hvad er der? Der er også et bånd. Der er et mixtape. Mixtape? Har du set, at der er et andet tape? Oh. Cube Cavern. Ja, det var sjovt. Hey, der er et Roblox-hoved. Er det Roblox-hoved? Ja! Jeg er en noob. Jeg slår en ihjel. Sidskabon, det kan du ikke være sådan. Vældig. Den siger uff! Lad mig sej! Ja, den siger den nye uff. Du kan høre på det her, sådan. Den siger den nye uff-lyd. Den siger uff! Okay, jeg tager lige den der Cube Cavern med nede under. Nyt musik. Nyt musik unlocked. Hold op, hvor lyder det kedeligt. Den er boring. Der er lidt dukki-dukki i Literature Club. Ja, det synes jeg også, det er. Ikke på den gode måde.
Det er mixtape. Åh! Oh! Det er musik her. Det er en banger. Det er en banger. Det kan noget. Yeah. Det er da galt. Du kan gerne snaske. Oh my god, jeg får spadet af det her musik. Det gør jeg også. Yeah. Oh my god, der er ikke et andet bånd, vi kan sætte på i stedet for det her. Det er sådan ondt i maven. Jeg har smidt det ned i vandet, du sød, så nu kan vi aldrig afspille den igen. Det vil jeg sige, den kan vi godt undvære. Ja. Psst. jeg henter det der bånd der. Kom her. Den hedder Roses. Oh. Roses. Altså, se på for. Det lyder som en, der er ked af det. De vil ikke tage min rose! Det rammer. Hey, jeg har fundet en ny sang, der hedder... Kero! Du er ikke færdig herovre! Jeg har fikset alt pøllen! Nej, du har ikke! Det ligger snart snart! Jeg har fikset alt pøllen! Der... Ny sang! Nu gider vi ikke høre rose mere. Så, væk med det der fis. Okay. Nu rører du også i skraldespanden, så. Nu skal vi høre den her Kero! Kero? Jeg ved ikke, hvad jeg giver. Ja. Ej, er det en bully? Er det en bully på toppen af legepladsen? Er det en bully? Hey. Skal vi feje ham? Jeg er kongen af legepladsen! Skrid med dig, din nørd! Wow. Jeg er styret i her land! Okay, wow, kan du finde noget vand? Wow. Sådan der, sprøjter vand i hovedet på ham. Du har lært mig... Men hvad? Du har lært mig disciplin, og jeg er nu et ændret barn! Hey! Pas på, hvor du spreder en ting! Ikke cool, mand. Men. Der er en til etage! 50% af! 50%! Der er også en mix, en ny bånd her. Jeg ved ikke, hvad det er. Get well soon? Det lyder ikke godt. Er det der din sprøjt, det der? Okay, så skal du hen. Jeg går lige ned i ekstra etage. Hej, søde. Skal du have en sprøjt? Sød, få den væk. Jeg skal have en vaccination. Kom her. Jeg ruller dig. Du ruller mig bogstaveligt talt. Jeg går lige ned og vaccinerer nørden. Okay. Så, værsgo. Kan du vide, hvad det gør? Ding! Det virker i hvert fald. Okay, hey everyone, vi sætter surprise fest op for Carrie. Vi skal bare sætte nogle ting op. Vi skal gøre det rent, finde alle candlesene, og alt der vigtigt, have det sjovt. Awww. Okay, det er vigtigt. Jeg ved ikke om sjov det er, om den er lidt svær. Hey, der er et bånd. Fødselsdag! Er det fødselsdagsbånd? Jamen, jeg smutter ned og sætter noget fødselsdagsbånd på. Vi skal høre noget fødselsdagsjam. Nyt musik. Oh my god, vi bliver rigged. Nej! Så. Are you serious? Oh my god. Hvad er det her for et dumt spil? What? Der er også en svampebob, der er mega træt. Er det så også? Endnu en dag, endnu en nikkel. Vent, jeg får ikke engang betaling. Sat svampebob. Oh my god, der er mange etager! Det er det, jeg siger! Det er også derfor, vi lægger lige på en rickroll. Claps and blaps er der. Oh my god, hvor mange etager er lige? Okay, så jeg har fundet ud af, hvad sidste etage er. Der er lang vej. Tror du, vi har gjort rent for nu? Det tror jeg. Ved du hvad? Jeg kommer lige så der. Jeg har claps and blaps. Claps and blaps? Ja, jeg håber, det er lidt bedre end det her. Sisk. Jeg tror, vi har ramt det sidste musik. Jeg tager hjem nu. Vi tager hjem nu. Jeg har kørt. Er du bedre, du kører? Du skulle måske ikke gå for langt væk! Kan man køre? Jeg blev teleporteret hjem. Nå, okay. Ved du hvad, Svend? Jeg synes, vi har gjort et rigtig godt stykke arbejde. Vi er halvt færdige med at gøre rent. Og jeg synes godt, at vi kan tage hjem nu. Det synes jeg også godt. Jeg håber, vores løn bliver okay. Ja, det håber jeg virkelig også. Yeah! Vi slutter af på trampolin, og så vil vi bare sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Så jeg har en gave til dig. Det bliver en dyr regning. Det er godt.
Folk, hvis vi så rigtig mange tak for at smide det her spil her. Hvis I kender andre underlige Roblox-spil, vi skal prøve, så kan I altid en kommentar med ned i bunden. Ellers vi har så mange tak for at smide, og ja, bye bye!